De tidligere år har det været Lars Sonner og Søren Berlo, som har modtaget prisen. Og i år der har vi så valgt at få en lokal trommeslager på scenen. Og i den anledning har vi selvfølgelig fået lavet en gave til ham, som er et portrætmaleri, lavet af Anne-Marie Thomsen. Tag godt imod, mine damer og herrer, Claes Antonsen. Jeg er sikker på, at I alle sammen ved, hvem Claes er, og hører ham ofte. Jeg ved godt, der er mange, der ikke vil indrømme, de ser Vild med Dans, men det er Claes, der sidder bag trommerne. Og i den anledning skal vi selvfølgelig ikke holde os tilbage med at overrække et smukt portræt, som vi faktisk synes ligner ham. Han har ikke set det selv. Det får han muligheden for nu. Det er rigtigt. Det er fuldt skægt, og det er rigtig pænt. Tusind tak. Jamen, jeg er bare glad for, at det er sådan en type trommeslager som mig, der får prisen i år. Det er jeg glad for, som godt kan lide at spille en god sang, som måske ikke går op i, hvor mange trommer der lige er, hvor mange bæk der hænger, men man går op i, om man sidder og spiller med en ordentlig forsanger, og det er ligesom, altså, det er for mig, der er det at spille sang, og det er interessant, og det er jo rart, at det er sådan en trommepris går til sådan en trommeslager som mig, synes jeg så. Tusind tak for det. Giv Claes Antonsen en stor hånd og lidt skal I op. Og vi vil optræde over på scenen sammen med Jacob Andersen og Mads Mikkelsen. De har lovet at lave en lille jam derovre. Som sagt kl. 15.